Hej, det er min indledning. Jeg kommer til at snakke om noget lidt forskelligt. Jeg kommer blandt andet ind på, hvad HF er, hvorfor jeg har valgt HF, og hvad en HF-uddannelse kunne åbne op for af fremtidige muligheder. Før jeg lige begynder helt, vil jeg lige hurtigt komme ind på, at det meste af det, jeg kommer til at fortælle om, tager udgangspunkt i HF-linjen på KG, altså Kolding Gymnasium. Så hvad er HF egentlig? HF er som udgangspunkt en 2-årig gymnasial uddannelse og står for højere forberedelseseksamen. Det er en almen uddannelse, som lægger vægt på både teori og praksisrettet stof. Hvad åbner HF så op for? Det kommer an på, hvilken fagpakke du har valgt. Det kunne fx være design, sundhed eller den jeg har valgt, politi og forsvar. Fagpakkerne er målrettet de uddannelser, fagpakkerne tager henblik i. Det giver lidt sig selv. Men i princippet er det ligegyldigt. Ligegyldigt er et stærkt ord. Lad os sige, at du havde valgt sundhed med tankerne om at blive sygeplejersker, men derefter har fundet ud af, at du hellere vil være journalist, så forhindrer den fagpakke, du har valgt, selvfølgelig ikke i dine fremtidige uddannelsesmuligheder. Fagpakkerne er der bare, så du kan få et skub i den rigtige retning. Hvorfor har jeg valgt at skrive om HF? Jeg har blandt andet valgt at skrive om HF, fordi den, som nævnt tidligere, indeholder disse fagpakker, hvoraf jeg har stor interesse for den ene, nemlig politi og forsvar, eller som den hedder på KG, uniform. Men det vil jeg ikke snakke for meget om, fordi det kan I jo selv gå ind og læse om på min blog. HF er for mig en hurtigere mulighed at komme frem til det, du rent faktisk gerne vil, så som at blive politibetjent, samtidig med, at du kan få en mere varieret skolegang, altså ikke kun teori, men også praksis. Hvad ønsker jeg at opnå? Hvad håber jeg at opnå? Jeg håber på, at jeg kan få et bedre indblik i, hvilken studieretning jeg gerne vil vælge. Faktisk, som jeg skriver og filmer det her, har jeg undersøgt mange dele af den her uddannelse, og jo mere jeg læser, jo mere jeg er sikker på, at det er HF, jeg vælger, når jeg nu tager på gymnasiet. Men jeg mangler stadig det sidste lige til at vippe mig over kanten, og jeg håber, at den her opgave kan give mig det lille sidste skub, jeg har brug for. Det var så min indledning. Jeg håber, du kan lide den. Jeg håber, du fik svar på nogle af de spørgsmål, du måske håbede, du kunne få svar på. Og måske resten af de spørgsmål, som du så ikke fik svar på, kan du læse om på min blog, som jeg sagde tidligere. Den kan du læse lige der. Ja. Den der klar. Ja. Så ses vi på bloggen.